Glad for at sidde på? Det er jo fantastisk. Vi laver det, vi allerede er begyndt at spise af vingummi. Vi kan komme med kaffe og te. Jeg har en i og høflig selvbetjening i salen. Jeg har en i. Hvad tror du har mere end 5 minutter? Skal vi hjælpe mig til? En af museerne kan jeg se, men kaffen er i hvert fald klar til efter. Kommer det store udstillingsarbejde. Ikke noget at finde selv. Jeg går af din hensyn. Det kan være alle der. Der var 4 det. Må man godt spise? Ja, det må man gerne. Christian, du også her på. Ja, afgift på her. Tømtiler heroppe. Ja. Ej, hvor er det flot. Jeg tror, det er nemmere at sige, hvor sidder Luna. Mor, du sidder der bag for Laura. Jo, vil du være Pernille af der? Amanda? Skal jeg tage dig et bad? Amanda? Krise? Skaja? Hvem har vi her? Luna? Og Majse? Har du givet dig hvem her? Har du lavet 2 Luna? Okay. Har du givet dig og Maja? Ja. Maja, hvor er det? Hej. Det er Lukas. Og Gustav. Gustav Martin. Men altså Arti og Nora har jeg her. Hej, hvor fik jeg Tilde? Ja. Mathilde? Du fik en allerede. Isabella? Mikkel? Ja. Og Lærke og Laura. Ada? Han er ikke noget. Lærke, du var der. Lukas skal have en bord. Hvornår får du din bolle? Der er også boller her til den også. August! Det var dig, der havde den der, der havde så ret meget til deres snask på. Så. Er den god med? Jeg kan godt se. Nej, der siger jeg heller ikke. Og nu må man altså gerne bruge stole der rundt omkring og sætte sig. Nu har man væk noget. Så er endelig det. Ja, det gjorde de faktisk. Jeg hentede dem dernede, jo. Vi skal se, hvem der bliver glad. Spise lidt boller, jeg har lavet. Hun har været syg over en uge. Vi har fået. Okay, Men vi har lige hørt, at sige, at hun kommer på mandag. jeg savner lavskud. Nå, nu har man lavt. Ham ved vi altså ikke. Har I fået faste lavskoller nede hos dig? Det er ikke særlig rart, som hun har dig for meget at sige der. Så er der også lidt i jeres tynde. Jeg savner lavskud. Og jeg savner Au! Nu er der en gang tilbage. Hvem slår tynde nede hos jer? Hvem har slået tynde nede hos jer? Hvem har slået tynde på? Er det rigtigt? Hvad hed din gamle børnehave? Din gamle stue?
alt for de to allermindste. Nej, man skal ikke skyde os. Vi mangler jo lidt en kroning, gør vi? Det gør den. Hvem var det nu, der? Og sæt dig ned, Gustav. Så bare hør. Det var Luna, Hvem var det, der blev hvad? Hvem slog bunden ud af tønden allerførst? Eller Frederik gjorde Frederik. Og hvad bliver man så? Du skal op og have kronen på. Frederik, kom. Helt op til Vilas. Kom derop. Gå du op til Vilas og på kronen. Hvor godt er din hånd? Er det dronningen, der... Nej, det er det ikke. Det er dronningen, der står bunden. Jeg tror, vi lytter til den kloge derovre. Så gider du simpelthen ikke. Nå. Du kan bare se. Så tager jeg den. Så holder vi det. Men Frederik er rent faktisk dronning. Du slår bunden ud. Ikke? Hvem stod det sidste bræt af? Så må vi have kongen herover. Det var Lune. Tillykke. Jeg har et billede af Lune krone på. Frederik, vi gerne have et billede af dig sammen med Lune krone på. Så skal vi lige fortælle, at det var dig, der skulle tynde ned. Kunne vi få lov på det? Hvad? Nej. Nu må vi undvære. Ja, så skal du spørge den andre. Der kommer lidt drikkevarer lige om lidt. Dem der er tastet. Der kommer op til alle sammen. Sæt dig et stykke mad. Ud og vask fingre. Hvor er du rendet ud af det? Det er godt. Altså,